Det er Martin fra Android. Jeg har nu haft Sony Xperia S til test i lidt over 14 dage, og jeg kan kun sige, at telefonen her har virkelig været en fornøjelse at have til test. Det første, jeg selvfølgelig lagde mærke til, da jeg åbnede den her æske, som I også kunne se i min unboxing-video, det var selvfølgelig designet på telefonen, og det er helt klart en af de ting, jeg sådan har været spændt på at se, hvordan har Sony kunne bære sig af med designet på en telefon. Og havde de bare gjort det her for et år siden, så havde jeg kun kunne klappe mine hænder. Det er design, som skiller sig ud og som er flot at kigge på, efter min mening. Som jeg også fortalte i unboxing-videoen med den her metalkrans rundt om kameraet, metalkrans rundt om jackstikket og metalloop på powerknappen og volumenknapperne. Og kameraknapperne, eller ikke knapperne, knappen, jamen det løfter bare designet, i mine øjne i hvert fald. Og så også i, at det er stadigvæk plastik, men det føles mere solidt. Og jeg synes, Sony Ericssons telefoner, de har godt kunne fremstå som meget, meget plastikagtige mobiler. Jeg har altid kaldt dem børnemobiler inde i mit hoved. Men jeg synes virkelig, at Sony de fortjener ros for den telefon her. I hvert fald på designområdet. Det eneste, eller det skal så siges to ting, jeg har sat en finger på. Det er lige med den her klap ind til USB-porten, når man skal lade den op. Eller når man skal have sluttet den til computeren. Nu kan jeg så lige så godt fortælle, som det er. Grunden til, at jeg synes, at det her det virker for billigt, og det er skide træls, for at sige det på godt jysk. Og en gang imellem, så kan den her så godt være svær at lukke. For man skal altså have den her åbnet hver evig eneste dag. Og jeg vil sige, at nogle gange har jeg også oplevet, at jeg skulle have den åben to gange på en dag. Og det er netop fordi strømmen fiser ud af den her telefon her. Og det er en skam, fordi alt andet på telefonen, det er virkelig perfekt. Det kommer selvfølgelig an på, hvilken behov man har, men for mig har batteriet i hvert fald ikke kunne holde mere end max. En dag. Og som jeg også lige nævnte, at en gang imellem har jeg så også oplevet, at den skulle forbi opladeren ved 8-9-tiden om aftenen, hvor der stadig lige er et par timer, til man går i seng. Den anden ting med designet, det er hernede i bunden. Jeg lagde en aften på sofaen og så fjernsyn, og helt normalt, eller ikke helt normalt, men helt tilfældigt lagde jeg sådan her, og gjorde sådan her med telefonen. Og her kunne jeg med mine fingre mærke, at det nederste del her, det kan give sig. Og det er altså ikke fordi, jeg bruger vold overhovedet. Men bare sådan en lille smule, så kan man altså både mærke og se, at det kan give sig. Og her tænker jeg bare, hvad sker der, hvis man taber telefonen? Flyver alt det her fra hinanden og lægger 10 meter væk fra telefonen? Eller er det så stød sikkert, at det bliver siddende? Ja, det svar det kan jeg desværre ikke give jer, men jeg synes, I skal vide det. Fordi jeg synes på en måde, at det er... det kunne de godt have lavet mere stabil. Jeg synes, det virker lidt sløset det her, men... igen, det er altså en alletiders telefon, hvis man ikke taber den selvfølgelig. Som jeg også lige nævnte tidligere, det har været en fornøjelse af telefonen til test. Alt det kører bare smooth. Hurtigt, der har ikke været de der store betænkningstider, som man har oplevet ved tidligere Sony Ericsson telefoner. Men hertil kan man jo så også sige, at telefonen har en 1,5 GHz dual core CPU, som virkelig gør, at man får en rigtig god oplevelse på telefonen. Der er HDMI, der er DNA, der er 12 megapixel kamera. Det er en 4,3 tommer skærm med en opløsning i HD kvalitet på 1280x720. Så, og derudover så har telefonen så også 1 GB RAM, så man kan sige, at der er masser af saft og kraft til, at den kan multitask. Der har været nogle få spil, som jeg har købt, jeg ikke kan afprøve på telefonen. Og den ene af dem, det er f.eks. Nova 2. Her skriver den simpelthen, når man går ind i spillet, at... Nu prøver vi lige, fordi... Ja, der skrev den det faktisk, at spillet det er kompatibelt med enheden. Det er altså slået til, jeg ved ikke hvorfor den blev med det. Sådan der.
Your device is not compatible with this game. Så, og så skriver de så, at man kan gå ind og refundere ens penge, hvis det er. Men vi kan da lige prøve at starte et andet spil her, for at I lige kan få en fornemmelse af, hvordan den takler det område her. Ja, så er det selvfølgelig manden bag telefonen, der skal snitte rigtigt. Man kan se, det kører rigtig godt. Game over. Og sådan har det faktisk været hele vejen igennem. Rigtig mange ting. Det er åbent og hurtigt, og det er simpelthen en fornøjelse at bruge. Både på apps-området, spillerområdet, men også på browser-området her. Det kører simpelthen bare super godt. Det gør det altså. Der er en af de ting her, som irriterer mig lidt, som jeg synes godt Sony kunne have gjort lidt bedre. Det er ikke altid, at den kører ned. Så skal man lige selv køre teksten ind, så den man ligesom kan læse det hele. Men ellers så er det ligesom en super fed browseroplevelse, man får. Det er i hvert fald min mening. En af de nye ting, eller ikke nye ting, men en af de ting, som er på Sony Xperia S her, det er den her vis, hvor man har mulighed for at slå 8 ting til og fra. Det er for eksempel Wi-Fi, Bluetooth, lysstyrke på telefonen, data, om den skal vibrere, GPS og data og flytilstand. Det er en lille, men rigtig god vis, der ligger her, man kan slå ting til og fra. Og igen også en super fed eye candy detalje her. Og som man kan se, hver weekend heroppe, den bevæger sig lige så stille. Så her synes jeg virkelig, at Sony de har gjort rigtig meget. Som jeg også nævnte i unboxing-videoen, så er lyden helt klart godkendt i telefonen. Jeg kan lige prøve at skrue lidt op igen her. Højtaleren sidder her. En af de andre ting også her, det er YouTube, det kører også bare rigtig, rigtig godt. Og igen, skærmen, det er en super fed, klar, farvestærk skærm, som sidder i Xperia S her.
Så alt i alt synes jeg, man får en rigtig fed telefon for pengene her. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde en video. Jeg prøver at tage den der, som jeg også viste i unboxing-videoen her. Men her kan I prøve at få en fornemmelse af, hvordan skærmen er på telefonen. Jeg ved ikke med jer, men jeg sidder i hvert fald med følelsen wow, når jeg ser sådan en video som den her. Jeg synes virkelig skærmen den er rigtig lækker at kigge på. Farverne er super gode på den. Jeg synes ikke det er hvad kan man sige, over i de alt for unaturlige farver. Jeg synes virkelig at farverne på skærmen de klarer sig altså rigtig rigtig godt. Og det samme igen. Det kører bare, altså der er ingen det hele kører bare suverænt godt på den. Kameraet slår Sony også meget ind på, at det er et super godt kamera. Det er det også. Det tager nogle suverænt gode billeder. Det er som sagt et 12 megapixel kamera, der sidder i, hvor man har en enkelt LED-flash til, hvis man er i lidt mørkere omgivelser. Jeg har uploadet 2 videoer på YouTube, så har I jo mulighed for selv at bedømme, hvordan I synes, han optager. Der er en video, hvor jeg har optaget udenfor i rigtig flot solskin, svær. Og så har jeg lavet en indenfor, hvor man kan opleve, hvis man nu optager indenfor. Men efter min mening, synes jeg ikke, det er 100% godkendt. Men det kan I jo så selv bedømme, hvordan I synes. Jeg synes, i billedfrekvenserne, der kan det godt... det er ligesom om, når man kører kameraet sådan lidt frem og tilbage, så kan billedet godt... Det ligner lidt ligesom om, det er elastisk, når man kører kameraet sådan fra side til side. Men... om det kan blive rettet i en softwareopdatering, det skal jeg selvfølgelig ikke gøre mig klog på. Men ellers så er det helt klart en super god kameratelefon. Så alt i alt, det er en telefon, jeg med garanti vil anbefale til folk, hvis det er sådan, at det er på Sony-siden, de kigger efter. Jeg synes, det er prisen, og til det, der egentlig er i telefonen, der får man rigtig mange ting for pengene. Og det er heller ikke en telefon, der som sådan vil blive forældet lige med det samme. Det er klart, at nogen de måske har set, at den var lidt vildere, end den er. Men jeg synes faktisk, at man får, som sagt, rigtig mange ting for pengene her. Og det er også mere det med, at hvad er det, man får for pengene? Ja, man får faktisk en telefon, der fungerer, der kører flydende, og som gør de ting, den rent faktisk skal gøre. Men... jeg håber for, at du fik noget ud af at se videoen her, hvis det er fordi, du sidder og er lidt i tvivl om det er den telefon her, du skal kaste over. Er der nogle ting, du synes, der ikke kom med i videoen, jamen så ved du, at du er mere end velkommen til at gå ind på vores forum og stille dem. Så vil vi prøve at hjælpe dig med at besvare dem, eller hvad det nu måtte være. Og her til sidst, så vil jeg kun sige tak, fordi du kiggede med. Vi ses snart igen.